Velkommen til Det kommer an på podcasten, hvor vi snakker om, hvordan man øger muskelmassen mest muligt og bliver stærkere. Hvis du ikke har tid til at høre alle episoderne og lære, hvordan du gør det på egen hånd, så vil jeg altid gerne hjælpe dig. Du kan kontakte mig ind på min hjemmeside. Links er i beskrivelserne rundt omkring. Og derinde kan du vælge, om det skal være online, jeg hjælper dig, eller fysisk personlig træning hernede i MNP Training Club. Velkommen til, og jeg håber, du kommer til at nyde dagens episode. Velkommen til en ny episode af Det kommer an på Som lovet Så har jeg taget Robbie med Endnu en gang Og i dag skal han, Skal vi snakke om hvordan han har Vokset sin arme 3-4 cm Korrekt, lige præcis På halvandet to år Ja, på halvandet to år cirka ja. Jeg husker det som om Før jeg gik i gang med min prep Til det af Sidste gang Og så var min arme Jeg tror omkring Da jeg gik i gang Der var det jeg er det, sige? 42, 42 en halv ish. Ja. Plus minus der. Ja, og så ændrer jeg så min tilgang, og så sidst jeg målede den her for nogle uger siden, der var det så, min højre var så 46,5, min venstre var 35,5, der. der er lige en 35? Sansker, nej, undskyld, 45,5. 45, <laughs> kom bare med sådan meget, meget meget. Yeah. <laughs> Nej, så er der er ingen, der smider sig forskel mellem de begge to. Ja. Fint. og det kan vi måske også komme ind på øh, til sidst, ja. Hvad, for det tror jeg der er rigtig mange, der sidder derude ja. og har altså forskel fra højre Helt til tak. venstre. Ja. Alright. For det første, så, er det sådan, så tror jeg det er vigtigt at sige som start, at det tager bare tid. Mm -hmm. Det tager tid at vokse. Det, det sker ikke bare på tre måneder. Mm -hmm. Vi kan ikke bare ja, vokse dem 3-4 cm på, Nej. på tre måneder. Det, det, det kan man måske godt i starten, og hvis man er for new begins, så er det nice. Men når man bliver mere, mere veltrænet, så er det en lang grind, hvor det virker som om, der ikke sker så skide meget. Men øh, det gør det også tydeligvis, hvis ja, man gør det rigtigt. Det gør det, i hvert fald. Hvad var det for nogle ændringer, du lavede? Altså, hvad lavede du før, og hvad, hvad gjorde du så anderledes? For at, øh, Altså okay, førhen, der, er, øh Først fremmest så træner jeg min arm alt for meget. Gjorde det gentagende gange ugen, alt for mange sæt. Jeg tror, jeg kan ikke huske, jeg har i hvert fald kørt mellem 12-15 sæt på en uge. Mm. Rigtig meget. Øhm, og så en dum fejl, man altså typisk gør, man ændrer altid i sine øvelser. Mm. Fordi man bliver bare træt af den. Ja. Men sådan er det med alting. Hvis du gerne vil blive god og stærk i en bevægelse, hvis du i hvert fald gerne vil have vokset større muskelgruppe, er det bedre, at du fokuserer med en bevægelse, eller en øvelse, og gøre det gentagende gange, og så fokusere på at blive stærkere i den bevægelse. Og det gjorde jeg så. Så tror jeg så fat i nogle bicep-øvelser, nogle tids-øvelser, og kører den så konsekvent i længere tid. Og det virkede så tydeligvis, og så fokuserer jeg bare på progressive overload, blev stærkere i den, og valgte så nogle øvelser, hvor jeg vidste, at jeg begrænsede mit momentum, mit kropsprog. Så det blev lidt mere ligesom en strict curl, en art, ligesom for mm. eksempel preacher curls, hvor det er mm. rimelig svært at snude, uh, og sådan nogle ting, som sådan, ja. Okay. Alright, right, Så so du gik fra en 12-15-sæt mm. om ugen, ned til? Nu kører jeg seks. Seks sæt. Dramatisk okay. reducering, ikke? Ja, ja. Så det er, og det er direkte øh, volumen Og det er fordi, der er noget, der hedder indirekte volumen og noget, der hedder direkte volumen Indirekte, det er når du laver en brystpres, så er det indirekte også triceps. Men det her, det er direkte, det vil sige, det er biceps seks sæt, bicep curls og seks sæt triceps. Præcis. Uh, ja. extensions. Lige nøjagtigt. Basically. Præcis. Uh, så snakker du omkring det her med at gøre, uh, uh, vælge de samme øvelser, mm. og ikke skifte for meget ud i dem. Hvor lang tid af gangen kørte du de samme øvelser? Altså, hvornår skiftede du ud, hvis du overhovedet har gjort det? Altså, for eksempel Pugicode, den kørte jo ret lang tid. Altså, tænk altså tilbage i tiden? Nej, øh, der... Eller min nye tilgang. Din nye tilgang, ja. ja. Øh, der kørte jo pygekød, og jeg kørte den i hvert fald 12-16 uger. Ja. I hvert fald. Kørte mm. den rigtig lang tid. Øh, men så kunne jeg også mærke, men det der sker også, hvis du hele tiden kører en konstant bevægelse, det vil man også gøre hvis man kører meget squat, og oplever man irritation i knæene. Det samme skete med min albue, jeg kørte meget pygekød, jeg er med, så er man nødt til at ændre min bevægelse, så det bliver konstant den samme bevægelse. Mm. Jeg kunne mærke, at min albue begynder at irritere mig efter jeg her 12-16 uger. Okay, så betyder jeg, jeg er nødt til at skifte bevægelsen, så det er en varierende bevægelse. Det gjorde jeg så i de 12-16 niveau prejegirls, og det fungerede virkelig, virkelig godt. Også fordi prejegirls, det træner din muskel, din biceps, på en lidt anderledes måde i forhold til mange andre bicepsøvelser. Jeg kan fortælle mere om det. For eksempel, vi har jo hørt om forlænget træning og forkortet træning, som vi snakker om rimelig, rimelig meget. Der er mange, der for eksempel tror, at prejegirls, det kommer selvfølgelig an på, hvordan vi gør det, men hvis vi tager en normal prejegirl med en håndvæk eller en stang, vi tror, at den træner vores biceps i den forkortede del, men der er ikke så meget spænding i den forkortede del heroppe. Den er faktisk spænding og størst i bunden, hvor bicepsen er helt øh, øh og det er faktisk der, der er også var en undersøgelse omkring det, hvor man måler for eksempel, hvor du tager en preacher og det er faktisk en preacher de to med den undersøgelse. Og så måler de så bunden, halvt op, halvt op, helt op. Og hvor, hvor så er så mest vækst efter de, jeg kan ikke tro, 8-12 uger, det var bare, når man kørte hele vejen op, nej, hele vejen ned til halvt op. Øh, og det havde jeg så fokus på, så jeg kom ikke hele vejen op, da jeg kørte Jeg havde lidt fokus på at komme hele vejen ned, og så kom jeg halvt op. Øh, og så har vi lidt mere fokus på at træne biceps i den forlængede del, altså hvor belast belastning er størst i den forlængede del, øh, som fungerer rigtig godt for ens biceps. Øh, så for eksempel har vi også snakket om at lave nogle videoer omkring med face away curls for eksempel, øh, og så pre curls også. To øvelser rigtig gode Biceps, Man Men her er med en, en håndvægt. En håndvægt, ja. så, ja, når sådan, du gør det med kabel, så ændrer vi den. Så bliver den faktisk størst i toppen. Ja. ja. præcis. Mm. Og mindst i bunden. Ja. Så ja, det var dem, det jeg gjorde faktisk. Prisicurls rigtig god. Stadig min favoritøvelse. Jeg kører den ikke så meget mere, fordi jeg kører den så lang tid. Men det er stadig min favoritbicepsøvelse, vil jeg sige. Alright. Og når du så eh, seks, de seks sæt, du kører på en basis, er det fordelt på tre øvelser? Eller er det på delt på hvor mange øvelser? Så jeg kørt en... Jeg kører således, hvor jeg kører... På en pose, så kører jeg biceps. På en push, så kører jeg triceps. Og det gør du også, tror jeg. Og okay, en af grundene til det, er, fordi man gerne vil øh, spare på sin energi. Øh, fordi når man kører alle de her presbevægelser, hvor du bruger din triceps, så vil du ikke slutte af med at køre triceps, hvor din triceps er allerede udkørt. Så kan du godt køre biceps efter alle dine presbevægelser. Men hvis du gerne vil gøre det på endnu mere klog måde, som jeg ikke gjorde, at starte som at køre biceps i det program. Fordi så prioriterer du også rigtig meget. Det hvis din arm er det virkelig weak point, så kunne du så køre den allerførste i det program, hvor der er mest overskud så ja. til at køre det. I dit push-program? I mit push-program, ja. præcis. så det kørte jeg så, jeg tror det var fire sæt på push til biceps, og så to sæt på min upper day, Så jeg kørte push på leg, hvile, upper body, lower body. Så kørte jeg kun to sæt på min upper body, så er det blev cirka seks sæt på hele ugen. Ja. ja. Okay, ja. og var det fordelt på to eller tre øvelser? Tre øvelser, Ja. præcis. Ja. Vil du for, øh, hvad kunne være, øh, bare sådan folk også skal okay, så mm. laver jeg de tre øvelser. Hvad for en tre øvelser fra den periode på det her lande to år, hvis du skulle vælge dine tre favoritter undervejs? Til biceps til at starte med. Så Pysikos selvfølgelig, mm. den første. To sæt? To sæt, præcis. Rep range? 7 til 10, bygger mm. bygger op på. Øhm, og så en sådan meget sjov bevægelse, hvor hvis man gør det i et kommersielt træningscenter, så kigger man på mange folk mærkeligt. Ja. Jeg ved ikke, det er også svært at forklare, hvis man ikke kan se et klip, men hvor man sidder på et kabel, jeg tror også, du har kørt den mm. før og set mig, og så sidder man lidt akavet, og så lidt sådan her, og så er kablet her, og så trækker du den ned. På den her måde, agtig. Ja, så øh, forestil dig, hvis du lytter med, du sidder sidelæns på en 45 graders bænk mm. med øh, armen hvilende på dit øre nærmest. Ish. Uh, præcis. Altså sådan tricepsen ligger ned på de 45 graders bænk, og så er kablet helt oppe i ja. toppen, og så trækker du sådan, køler ja. du sådan ned bag hovedet. Præcis. Korrekt, ikke? Ja, lige ja, præcis. Øh, og der er lidt fokus på at træne vores bicep, hvor den er helt forkortet. Så man får nærmest en krampende fornemmelse, når du kommer herned, fordi den bare bliver fuldstændig samtrukket. Øhm, og så den tredje øvelse. Jeg er meget sikker på, at det var en, en Hammer Curl art eller en Reverse Curl en art. Mm. En af øh, Min underarm har altid været ekstremt veludviklet, så det er ikke noget, jeg har lagt ekstremt meget fokus på. Men hvis man vil have lidt mere udviklet arm, så kan man selvfølgelig have lidt mere underarm eller Hammer Curls involveret. Yeah. Øhm, så jeg kørte kun to sæt Hammer Curls, eller det var Reverse Curls. Bare sådan helt standard. Ikke noget fancy. Nej. Ja. Faktisk så var det. ikke Se sæt af dem. Kør konsekvent. Fokuser på progressive overload. Ja. That's it. Hvad så med, med tricepsen? Hvad, hvad, ændrede du, øh, hvad ændrede du der? Øh, nu sagde du for eksempel Girl. Det var sådan the go-to ja. biceps. Så. Hvad så med tricepsen? Øhm, jeg kan godt lige køre sådan en, som så jeg også begynder at køre nu. Men jeg kørte den også rigtig meget dengang. Lige leder, så kørte den også 12-16 uger, før jeg skiftede ud. Det er sådan en tricep pushdown, helt standard, men i stedet for et ræb, så bruger man så to ræb. Og grunden til, at man bruger to ræb, er fordi man kommer lidt længere tilbage, så tricep kan blive lidt... Man kan albuen lidt længere tilbage, og på den måde kan man spænde tricep lidt mere, så man er lidt begrænset i forhold til sit bevægelsesmønster, hvis man kun har et ræb, så er det bedre at bruge to ræb. Og den så jeg faktisk for Joe Bennett, mm På -hmm. her punchfit coach, for første gang. Øhm, og det var et stykke tid, så begyndte jeg at køre den, og så tænkte jeg, fuck, den fungerer meget godt. Men så begyndte der så flere at køre den efterhånden, og det betyder jo så, at den øvelse begynder så bare lige pludselig at køre rundt i rundt, og den fungerer virkelig, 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 godt. Så, og man skal huske at træne til sig så når man har armene langs siden og har armene over hovedet, eller i hvert fald samme højde som sit hoved. Så den der med to ræb, og så en sådan en helt faktisk bare standard overhead extension, øh, men helst med kabler, kan godt lige at gøre det. Mm. Æ, albu er med håndvægtende, stænger følger det, kan I tage albuen efterhånden, så på øh, af kablerne i hvert fald. Ja. Ja. Okay, så noget overhovedet? Noget overhovedet. Ja. Øhm, en øvelse, der begynder at, at synes er rigtig, rigtig fed, som jeg også har kørt længere tid. der. Og også en, jeg ser også, du kører, hvor man putter sin arm på en bænk, mm. og så man bruger den som støtte. Eller man, det er ikke rigtig støtte, men det har noget at stå imod, og så kører du bare nogle extensions. Ja. som der. Øh, den fungerer også rigtig, rigtig godt, synes jeg. Hvor man træner sin tredje, som lidt mere forlænget øh, del af bevægelsen. Ja. Mm. En tredje ja. øvelse? Øh, og der har jeg fokus på at træne min triceps, hvor jeg har min arm indadroteret, det vil sige sådan her, så øhm, hvor vi har lidt mindre fokus på at øhm, træne. Vi har jo tre hoveder i vores triceps. Mm. Det lange hoved, det mediale og det laterale hoved. Det lange hoved vil blive, det har særdeles rigtig god gearing, når vi har vores arm siden. Det mister lidt af den gearing, jo længere vi kommer op, men især også, når vi begynder at køre vores arm ind, så har vi begyndt de to andre hoveder at tage lidt mere over. Øhm, og det er fordi, det lange hoved, det hæfter vores skulderled og vores albuled, ved det, vi tager det op, så, begiver den, så mister den den skiering, fordi skulderen begynder at bevæge sig. Så de andre to hoveder vil begynde at tage over, fordi det lange rode, det største hoved, det stærkeste hoved, øh, mister den skiering. Ja. Så basically, det du siger, det er, at double rope pushdown er for det lange hoved. De to andre er stadigvæk aktive. Man træner hele tiden alle tre ja, hoveder. Men det lange hoved er klart stærkest i pushdown, du stadig til at starte med. Lige præcis. Og de to andre bliver så mere aktiv, når du fører armen over hovedet ja. og du indad og roterer. Så på den måde, uanset hvad, uanset hvilken øvelse du laver af de tre her, så vil de stadigvæk træne alle tre hoveder, mm. men det er ligesom bare, øh, der er nogen af hovederne, der er lidt mere aktiv i, øh, når du skifter bevægelse. Præcis. Lige præcis. Så skifter du lidt rundt i, hvilket hoved er det, der, der arbejder ja. lidt mere i, i den her øvelse. Ja. Øhm, er det noget, du synes, det her med, at gå op i, hvilket hoved, øh, der er bedst til. Er det noget, du synes helt generelt er vigtigt? Flueknemmeri, hvis du går op i det. Ja. Øh, man kan også bare gøre det, for det synes jeg er sjovt at skifte bevægelser, så det ikke er ikke altid konsekvent den samme øvelse. Øh, men du behøver ikke, som Morten også selv siger, at din, alle dine tre hoveder er aktiv, lige meget hvilken bevægelse du laver. Og især hvis du kører til komplet muskelsvægt, hvor du kan tage et enkelt rep, så vil alle tre hoveder komme ind over for at få din albu ned. Mm. Det vil den gøre. Det er kun det lange hoved, De andre hoveder vil også komme ind. Øh, du, man behøver slet ikke at gøre det. Man kan sagtens få nogle solide triceps, bare være fokus på en bevægelse. Øh, men i hvert fald en god idé at variere sine bevægelser efterhånden, fordi man kan godt få nogle irritationer i sin albueled, hvis man konsekvent bare altid kører den samme samme øvelser hele tiden. Ja. Ligesom du mærket med preacher curl. Præcis. Ja. Lige præcis. Ja. Og man kan også sige, hvis man har, altså også hvis jo længere tid man man træner, desto mere kan man også gå op i de her ting synes ja. jeg. Altså øh, også bare netop fordi man ikke gider at lave de samme ting igen og igen og igen, at det det gør træningen interessant igen lige at at finde nye øvelser eller ja. Lige præcis. Ja. Fedt. Alright. Mm? Øhm, Udover at du skar din volumen ned til halvdelen, mm. stort set. Yeah. Øhm, var der andre ting, du gjorde, som, som du synes, at er sådan, alright, det var, det var der, jeg går ud fra, at, at, nu blev, hører det ikke blive sagt, men du fik de proteiner, du skulle have, og du lå i et, lå i et overskud for ellers kunne det ikke vokse. Så det er sådan, det gjorde du. Ja. Yeah. Men er der andre ting, du sådan tænker, var der noget med teknikken? Altså, var, du for, var dit ego for stort før? Gik du for meget op i vægt? Eller hvad, lavede du kun for meget? Altså, var der andre ting? Jeg synes, biceps var røvsygt. Ja. For det første, ja. dengang. Æ, men det var faktisk derfor, så var der, at der, var ikke så meget kærlighed i min biceps mm. Så jeg tror også, det var meget det. Jeg kørte ikke så meget til failure. Fordi Nej. jeg synes, det var ja. røvtørt. Ja. Så kørte jeg lidt. Så jeg kunne da... Der... Jeg har ikke selv huske det, men jeg tør ved på, at jeg har i hvert fald jeg stoppede i hvert fald, da jeg havde fire tilbage i tanken. Mm. Og det er en af grundene til det. Og biceps-træning, hvis man kører til failure, kan være så voldsomt smertefuldt. Så hvis man virkelig gerne vil opleve den her mm. intensitet og muskelvækst, så skal man skubbe sin træning, sin biceps-træning, til det punkt, hvor det føles ubehageligt. Ja. Og det skal man bare fortsætte med at gøre konsekvent i en længere tid. Og øhm, så løfter også bare den lave rep-range. Der er mange, der tror, at biceps-træning skal man køre en høj rep-range. Men ligesom alle andre muskler, du kan godt køre den i lavere rep range, eksempelvis. Men på preacher curls, så skal det være en god idé at starte med en lavere vægt, fordi din albu leder ret eksponeret. Fordi du er rimelig udfordret hernede. Så start lavt op, og så byg din tolerance, så din albu og dine senere bliver lidt mere modstandsdygtige, så du ikke bare hopper direkte op til en tung vægt og bare kører den ud. Ja. Men ja, Løft tungt. Ja. Og træn til failure. Træn til failure. Præcis. Jeg kan meget godt genkende til, at det er kedeligt og derfor presser man heller ikke sig selv nok. Ja. Så hvis man virkelig vil det, så også bare. Jeg tror det kan være en god idé det der med også at sige, alright, nu laver jeg altså kun seks sæt. Så skal de seks sæt også virkelig altså være gode. Præcis. Køre en helt ud. Ja. Og øh, være indstillet på at, at man øh, at man virkelig skal give den, altså man skal prioritere det. Præcis. Og som du sagde med at lægge øh, bicepsen på forrest i sin push-dag og tricepsforrest i sin pull-dag. At der er sådan det der med at prioritere armene, lægge dem et sted, hvor du også ved, at jeg får, jeg får rent faktisk lavet min armtræning, men jeg er også frisk nok til rent faktisk at give den gas. Mm. Okay? Præcis. Og der er også mange ting, som jeg har også selv gjort fejl, og jeg ved, at mange mennesker gør det, i stedet for at, som Morten sagde, at prioritere den muskelgruppe, man har fokus på, så man så kører den bare gentagende gange. Så igen, hvis man gerne vil store arm, i stedet for at køre den flere gange hen ad ugen, jamen så bare prioritere den hen ad din træning. Mm. Så start med den på din push, på din pod, du kan også køre det på din bendag, start med nogle bendag, fordi din, en bicepsbrivelse og en kommer slet ikke til at udmatte din benetræning. Men din bringetræning, hvis du skulle færdiggøre din benetræning, og så køre til sidst, til sidst, så er du helt udkørt. Så prioriter den muskel, du gerne vil vokse. Ja. Ja. Så sådan main takeaways, så for, at du træner dem øh, til failure, og så også for, at du har stabile øvelser. Det var mm. fx sådan noget som preacher girl altså det her med, at, at, du ikke kan lave så meget teknisk fuck up. Så selvfølgelig for, at du får dine proteiner og kalorier. Mm. Kør de samme øvelser mm. i en længere periode, 3 til 4 måneder, er sådan et godt ja. spot, fordi du kan rent faktisk se, all jeg startede på 10 kilo med Preach Girl, nu er jeg på 14 kilo, øh, for samme reps. Ja. Okay, det er ret, på, øh, på papiret, ret nemt at se. Jeg er blevet bedre. Præcis. Øhm, og så prioritere. Prioritere, præcis. Ja. Hvad ja. Andet? Det, var nok synes, er det vigtigste. Men ja. nej, faktisk, de punkter, ja. fokus på dem. Og så, og så give det halvandet to år. <laughs> give det halvandet to år. Ja. De... Og så tror jeg også, det er vigtigt at måle. Yeah. Altså rent faktisk øh, sige alright, hey, øh, hvor store er de nu? Sådan at når de vokser en centimeter, der tager lang tid. Øh, men igen, når du så måler, så kan du rent faktisk se, mm. okay, det, det gør, det giver faktisk noget. Ja, øh, Jeg lod lige i starten af episoden, at vi kom ind på, hvad vil du gøre for at udligne den centimeters forskel der er fra højre til venstre. Eller hvad kan man gøre? Okay, hvad kan man gøre? For ja, ikke hvad du. Vil du vi er måske <laughs> ligeglad. <laughs> ja. men Men hvad kan man gøre? Hvad kan man gøre? Så øhm, kør meget etarmede bicepsøvelser, mm, og lad den svage side, den mindre dominerende side, lægge standarden, så du starter med den. Så hvis den tager 7, så tager højre kun 7, selvom den kan tage 8, 9, 10. Den stopper der. Så lad den lægge standarden på, hvor mange reps du man skal tage, og så bare virkelig have fokus på at køre de her single arm, bicepsøvelser og tricepsøvelser. Ja. Ja, stort så vær tålmodig Og vær tålmodig, ja. præcis ja. Og pas på med mix grips på dårløft, det kan også gøre noget <laughs> ja, Og så øh, Også måske egentlig være okay Med at det ikke bliver en til en Altså men. med det mener jeg at, at være okay med At der måske er 3 mm forskel Ja, altså, præcis det er sådan, for Minimere det så meget du kan Men lad måske være med at tror at de skal være fuldstændig øh, til millimeter ens. Det er Fordi man kan knap nok Ej. se den der 1 centimeter. Præcis. Øh. Og det er næsten umuligt at være 100%, 100 proportionelt på ja. begge sider. Hvis man har 3 cm forskel, så skal du nok rette lidt op på det. Ja. Synes du så, at du skal køre sådan kun fire sæt om ugen til højre, og lad os sige det venstre, der er lille, og seks sæt til venstre? Hvad er din holdning til det? Så du siger... Men færds. mere, mere volumen til den svage side, mindre til den gode side. Så faktisk var øh, mindre intensitet okay. på den gode side, og lidt mere på den, øh, ja. på den svage side. Så laver samme antal sæt, men du holder dig længere fra failure præcis. på lige, den gode side. Lige præcis, okay. ja. Så igen det der med at lade den ligge ja. standarden. nøjagtigt. Men hvis der er en større forskel på armene, 3 cm for eksempel, mm. det, er nok, det er faktisk nok synligt. Ja, det vil jeg sige. Øhm. så må man godt lade være med at træne den stærke side i noget tid. Ja. ja. Vil du, kunne du, altså det er jo ret drastisk. Vil du tage drastiske metoder i brug? Altså sådan for eksempel det der med ikke at træne. Vil du have en ekstra armdag? Nej, for, okay, så, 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 hvis der virkelig var 3 cm forskel, jamen så vil jeg faktisk ikke træne min biceps på den højre side, og bare køre den venstre side i noget tid. vi har også noget, der hedder cross-educational. det betyder stort set, selvom du træner den ene side, så vil den anden side stadig modtage noget af den styrkede størrelse. Så det er jo ikke fordi, den anden kommer til at halde det fuldstændig, den kommer stadig til at få noget af den kærlighed, du giver mm. den ene side. Ja. Og så er der stadigvæk også indirekte volumen, fra push og pull. Lige så, så det er ikke sådan, at, at den højre side bliver totalt øh, ikke trænet, fordi ja. den bliver stadigvæk brugt. Lige så den bliver nok vedligeholdt. Det kan også være, at den mister en centimeter, hvilket egentlig kun er en god ting. Ja. Fordi hvis den ene en centimeter Og den anden mister Så er der kun en centimeter forskel Og så kan du begynde at træne begge arme Så udligner det ja. Så ja. det er sådan Ja I er Det nøjagtigt Cool ja. Mate. Fedt Hvis I har nogle opfølgende spørgsmål til armtræning Så skriv det øh, på YouTube ind på kommentarfeltet Og hvis I kunne tænke jer at følge Rabbi, Så er alle hans øh, sociale medias Nede i beskrivelsen nedenunder Og med ikke andet Så kan I finde ham inde på MNP Training Clubs sociale medier Tusind tak for at I lyttede med Tak fordi du gad at være med i en gang. Selvfølgelig. Vi ses i næste okay. episode. Peace. Peace.